Hej alle sammen. Det er ved at være lang tid siden jeg sidst har lavet en video. Det er ved at være på tide, for nu er der 9 år til, at der står 10 millioner på bankbogen. Og grunden til, at der er 9 år til nu, det er, at jeg lige har fødselsdag. Blev 35, så nu er der igen, som sagt, 9 år til. Og dermed er der så også kun 3 år til, at der er et lækker hus med pool i Thailand. Jeg har jo den mantra, der hedder, at inden 21.2.2022 har jeg et lækker hus med pool i Thailand. Og inden 21.2.2028, der står 10 millioner på bankbogen. Og det glæder jeg mig til, det er super fedt. Og for at fortælle jer lidt om alt det, der er sket her på det sidste, og grunden til, at jeg heller ikke har fordelt så mange videoer og noget, jamen det er, at blandt andet, at jeg har lige startet 3 firmaer. Jeg har lavet et holdingselskab. Det holdingselskab, det har lavet 2 driftsselskaber. Det ene driftsselskab, det er et massagefirma, Dronning Lund Massage. Det andet, det hedder Dennis Kold, det er mit navn. Det firma, det kommer til at sælge nogle rengøringsmaskiner. Og grunden til det er, at jeg kom på, at jeg vil til at sælge nogle rengøringsmaskiner, det er, at der er et firma, der er dumpet lidt ned i skødet på mig, som har åbnet muligheden op for mig, at jeg kan lære noget med salg at gøre. Og jeg ved, at jeg vil have noget med salg at gøre, da det er, at jeg ved, at jeg skal være selvstændig på et senere tidspunkt. Det her det er selvfølgelig også selvstændigt, men selvstændigt med mit eget. Ved at gå ind i de her rengøringsmaskiner, som jeg synes er et super godt produkt, som jeg kan lige starte op med. Jeg har lige været på kursus i salg og så videre med produkter her. Men det jeg synes er super godt, det er, at jeg skal ikke ud og fronte en masse penge for at kunne komme i gang med at prøve på at lære at sælge. Fordi jeg er slet ikke i tvivl om, jeg skal lære at sælge, jeg skal lære at have noget med salg at gøre, for det er, at jeg kan gøre det nemmere for mig selv på sigt, når det er, at jeg vil videre med mit eget. Så jeg ser det her som en god mulighed for at lære en masse om salg, for at få et lækkert fedt produkt mellem hænderne, og måske med tid kunne skære ned på mit normale arbejde som vagt, og dermed komme væk fra natarbejde og komme over og have ren dagvagt eller normal arbejde i dagtimerne. Men en ting har jeg i hvert fald lært indtil videre på det sidste år, hvor jeg har været i gang med alt det her, det er, at som mange af dem, jeg følger på mine lydbøger og så videre, de siger, vi som mennesker, vi overvurderer tit og ofte, hvor meget vi kan nå på 1 år, men vi undervurderer, hvor meget vi kan nå på 5. Og det kan jeg kun sige, det er rigtigt. Så jeg er et år tilbage og har kigget fremad, så jeg forventet, at jeg var meget længere i den her selvstændige proces, end jeg egentlig er. Ikke fordi det er træls eller noget, men man vil jo gerne have tingene går hurtigere, end det de måske i virkeligheden egentlig gør. Jeg har det så fint nok med det, for jeg synes, det er stadigvæk en super fed rejse, jeg er på. Og jeg synes, det er super fedt, alt det, jeg har været igennem. Jeg synes, jeg har lært en masse. Jeg har lært en masse omkring mig selv. Og jeg har arbejdet en masse med mig selv. Specielt med alle de lydbøger og så videre, som jeg nu har været i gang med. Og alt det her med det salg, som jeg er i gang med nu, og ved at komme ind i, der er jeg virkelig kommet på kanten af min komfortzone. Og jeg kan mærke, det er virkelig her, jeg udvikler mig. Jeg udvikler mig super meget i den her proces, i at lære noget omkring salg. Og det synes jeg, det er fedt. Jeg synes, det er fedt at presse sig selv og se, hvad man kan. Det har så også givet en følelsesmæssig rutsjetur op og ned, hvor nogle dage man ikke tror på sig selv, og alt er hårdt, og man har børn derhjemme, og det hele skal gå op i en højere enhed. Og så andre dage, og der hvor jeg er nu, hvor man har fået selvtilliden tilbage, og man tror på sig selv, og man ved, at det skal sgu nok lykkes, og igen, om 9 år, så står der de her 10 millioner på bankbogen, og det glæder jeg mig til, det bliver super, super fedt, og de skal nok stå der. På det sidste års tid her, hvor jeg har været i gang med de her lydbøger, jeg tror, hvis jeg skal lægge timetallet sammen, så er jeg på lidt over 1000 timers lyd. Og det er altså 1000 timers lyd omkring forretningsopstart, ledelse, mindset, hvordan man udvikler sig selv personligt. Og det betyder bare igen, når jeg sidder her igen om et år mere, og der er gået 2 år, så er der 2000 timers lyd bag mig. Og det er jo det samme som at tage en doktorgrad, skulle jeg næsten til at sige, i selvudvikling. Og jeg synes, det er super fedt. En ting er sikkert, jeg kommer aldrig til at stoppe med
og lære omkring mig selv og selvudvikle, og lytte til de her lydbøger og læse andre bøger. Apropos bøger, jamen, jeg sidder og læser bøger. Jeg er lige pt. I gang med Screw It, Let's Do It med Richard Branson, og har andre bøger, jeg også er i gang med, og jeg har også nogle bøger, jeg gerne skal have købt og har læst. Og jeg har også endelig fundet nogle danske forfattere, som jeg gerne vil læse bøger af, og jeg har fundet nogle danske personer også, som jeg lytter lidt til inde på nettet. Alt hvad jeg har indtil videre, både været igennem og så videre, der skal jeg nok dele den liste jeg har. Den kommer hernede under videoen på et eller andet tidspunkt. Der laver jeg, der deler jeg den lydbogsliste og de personer jeg følger, så kan I se, hvad det er for noget jeg har været igennem. Og jeg kan klart anbefale langt det meste af det jeg har været igennem, for jeg synes alt det materiale jeg har været igennem, det er super fedt. Og det der er, jamen, det er når der er, man lytter til så meget forskelligt, jamen så meget af det er egentlig meget af det samme, sagt på andre måder. Og det vil sige, at når man har hørt det samme 2, 3, 4 gange, jamen, så er der sgu nok noget om det, når det kommer fra forskellige personer, men det er det samme, der bliver sagt på forskellige måder, jamen så er det nok rigtigt nok. Så som for eksempel det der med at sætte sig ned, skrive sine mål ned på et stykke papir, for det er, at du visualiserer det, du har fået det igennem hånden på papir, og du kan sidde og læse det, og lave igen den her mantra, eller et eller andet, hvor det er, at du gentager for dig selv, hvad det er, du vil, og hvad det er, du vil opnå. Og det kan jeg mærke igen, det giver den her indre ro, fordi det er, jamen jeg ved, det skal sgu nok lykkes. Det kan godt være, at det ikke går i det tempo, jeg selv gerne vil have lige her nu, men på et eller andet tidspunkt, jamen, så kommer det til at gå stærkt, og så kommer det til at gå rigtig stærkt. Og det kommer til at blive super, super fedt, og igen super lærerigt. Så kan det godt være, at man ikke sidder derhjemme foran fjernsyn og ser så meget fjernsyn. Det gør mig heller ikke noget. Jeg er ikke en eneste tv-kanal alligevel. Mit fjernsyn, det er et underholdningsmedie, hvor det er, at der kan streames lidt Netflix og ses en film på i ny og næ. Så det har jeg det helt fint med. Så vil jeg sgu hellere udvikle på mig selv, eller udvikle på mine forretninger, som jeg har startet op. Og det synes jeg bare, det er fedt. Og noget af det næste, som sagt her, det er, nu er jeg stadigvæk i gang med det her salg. Og så har jeg min massageforretning, hvor det er, at jeg arbejder som massør, som jeg også skal have kørt op. Og det der så er det gode, jamen jeg kommer forhåbentlig til at kunne tage nogle af mine massørkunder og kunne præsentere for det her eller det her rengøringsprodukt jeg har, og så på den måde kan jeg køre kunderne igennem mine 2 forretninger og få maskinen den vej ud, og igen jo flere folk jeg kommer ud til med rengøringsmaskinen og kommer ud og eksponerer mig selv og kommer ud og bliver bedre til at sælge, jo bedre og stærkere stiller jeg mig selv senere, når det er, at jeg skal videre med den næste store idé, jeg har. Fordi igen, jeg er slet ikke i tvivl om, med de planer, jeg har, så skal jeg nok også nå de mål, jeg har. Det kræver igen nogle ting, som jeg skal blive bedre til, og en ting er sikkert, at jeg skal blive bedre til at sælge, fordi som det arbejde, jeg har til daglig nu, vagt, jamen der sælger jeg ikke noget i. Og jeg har været snart sagt, at jeg har vagt i 13-14 år nu, så det er også på tide, at igen der skal til at ske noget. Men det der er det fede ved at arbejde som vagt, og som jeg er super glad for, det er, når jeg er på arbejde i de her til 12 timer, jamen de 6-8 timer, det går med lidt til lydbøger, det går til lidt til podcast, det går til at blive klogere. Det siger, at jeg får penge for at blive klogere. Så har man muligheden, så vil jeg absolut opfordre folk, jamen gå i gang med at lytte til lydbøger. Om det er bare, når I kører for bilen frem og tilbage på arbejde, når I overøver motionstræne, løbe, styrketræne, har jeg arbejde som mit, hvor det er, at lige præcis, at man kan både arbejde og lytte til lydbøger samtidig, jamen det er jo helt ideelt. Udvikle sig selv, det er simpelthen det bedste, man kan gøre for sig selv, hvis du spørger mig, i stedet for at man går i stampe, og man bare siger, tager til takke med hvad der nu er. Og som jeg har sagt før, jamen altså, sigt med månen, tag de vildeste drømme, man overhovedet kan. Drøm så stort, som man overhovedet kan. Sigt med månen, og går det bare lidt galt, jamen så lander man stadigvæk blandt stjernerne. Og der er jeg sikker på, der får jeg sgu også ganske fint. Og igen, gør man ikke noget, jamen så sker der ikke noget. Altså, jeg gør noget, jeg er sikker på, at der kommer til at ske noget. Og jeg er sikker på, at 2019, det bliver et super fedt år. Der kommer til at ske så meget i det her 2019, og jeg glæder mig så meget til det. Og allerede nu er der som sagt sket en hel masse. Jeg har slet ikke fået lavet alle de videoer, som jeg gerne vil. Jeg håber på, at jeg bliver bedre til at få lavet videoer, så det er, at folk kan følge mig. Fordi det er, at jeg vil virkelig gerne dele det her, men det er simpelthen også
så meget at se til. Altså igen, som sagt, lige pt. Har jeg jo 3 jobs. Jeg har mit fuldtidsarbejde som vagt. Jamen jeg har massageforretning, jeg lige har startet op. Og jeg har det her salg, som jeg også lige har startet op. Jamen det vil sige, det er 3 jobs, jeg har. Derudover så har jeg selvfølgelig også stadigvæk mine børn, der skal ses der, og der er et hus, der skal passes, en have, der skal passes osv. Jamen ved du hvad, jeg keder mig aldrig. Altså, og som mine forældre altid har sagt, intelligente mennesker keder sig aldrig. Ergo, jeg må være super intelligent, fordi jeg keder mig simpelthen ikke. På intet tidspunkt. Jeg har altid et eller andet, jeg kan give mig til. Og en gang imellem, så kan det sgu også blive lidt for overvældende, hvor der er, at så flyver tingene hen over hovedet på en. Jamen, som noget så simpelt som da jeg skulle åbne erhvervskontorer her. Jamen, der fik jeg sgu lige en kold klud i ansigtet. Det kostede sgu lige pludselig 5.000 per erhvervskonto, jeg skulle åbne. Det havde jeg sgu ikke lige forventet, når jeg lige havde 3 firmaer. Men så må de jo finde en løsning på det. Så sammen i samarbejde med banken, der har jeg fået lavet en aftale om, jamen de lægger kontierne klar i dvale, og så når det er, de skal bruges, altså med andre ord, når der kommer en indtægt dertil, jamen så kan vi åbne dem op, og så kan de indtægter, der kommer, jamen dække det, som det nu koster for at åbne kontoen, så det egentlig ikke er penge, der skal igen front til den. Og sådan er det sådan hele vejen igennem, hvor der kommer noget, men det er jo lærerigt. Jeg har tidligere hjulpet Line med hendes massageforretning, men det har været enkeltmandsfirmaer. Det jeg har lavet her, det er IBS-firmaer, det der svarer til et APS-firma. Så det vil sige, som sagt, så har jeg et holdingselskab, der har de her 2 driftsselskaber. Det giver lige pludselig nogle nye udfordringer, jeg ikke har prøvet før. Så som når der er det med løn også. Jamen løn, nu skal det jo køres på en helt anden måde. Så der er også en masse regler, jeg skal til at sætte mig ind i. Men jeg synes, det er super spændende, og igen, det er super lærerigt. Og igen, som sagt, gør man ikke noget, så sker der ikke noget. Så jeg vil opfordre alle, der gider at følge mine videoer. Jeg synes, det er super fedt, at der er nogen, der gider at følge mig. Og jeg har her på det seneste, er der folk, der endda har kommenteret, at det er lang tid siden, jeg har delt noget. Så nu må det jo give sig selv, at nu har jeg fødselsdag, og nu har jeg lige fødselsdag. Og nu er der som sagt de her 9 år tilbage til de 10 millioner står der. Så det vil være helt ideelt af mig at lave den her video, og for at give jer en opdatering. Og kommenter endelig på videoen, om det er godt eller skidt, det er jeg ligeglad med. Jeg deler det lige så meget for min egen skyld. Og jeg deler det egentlig også for i håb om på et senere tidspunkt, når børnene for eksempel bliver større, jamen så kan de sgu se på deres tossede far, hvad han har haft af gode idéer. Altså, og igen, synes I det er fedt, jamen så giv det en stor fed tommelfinger opad. Kommenter på det, del det, gør et eller andet. Jeg håber bare, at det jeg gør, det kan inspirere andre også til at gøre noget. Og jamen, det er sgu en fed rejse at være på. Jeg kan kun anbefale folk at gøre noget. Om det er rejsen mod det selvstændige liv, eller rejsen mod bedre liv, eller hvad det er, folk vil. Jamen, gør et eller andet. Gør noget mod den drøm, man har, de mål, man har. Og har man ikke noget, jamen sæt sig ned, find nogle mål, og find ud af, hvordan kommer man fra det ene sted til det andet. Og det er det, der er det fede. Når man først har skrevet sit mål ned, jamen, så allerede der er du ved at omprogrammere din underbevidsthed til at sige, jamen det her jeg vil hen. Jamen så skal din underbevidsthed nok hjælpe dig med at finde vejen derhen til. Så, det bliver næsten til en kvarters lang video. Jeg håber, I får det set, og jeg håber, I synes om den. Som sagt, jeg vil prøve at blive bedre til at lave videoer, og lade jer følge min rejse, specielt igen på det her salg, noget som jeg er i gang i, som der er super, super spændende. Men vi snakkes ved i næste video. Jeg glæder mig til at se jer, og jeg glæder mig til, at I skal se mig meget mere. Kan I have det godt? Hej hej.